Jeg var mere eller mindre overbevist om, at vi kunne blive verdensmester det år. Det er der, man viser, om man er i tophold eller ej. Jeg havde sådan en fornemmelse inden kampen, at jeg troede faktisk godt, det kunne blive i dag. Jeg synes faktisk ikke engang, det er ret rart at snakke om stadigvæk. Hver aktion er med døden til følge. Vi har et potentiale, vi skal bare til at indfri. Jeg er virkelig stolt af at være en del af det her hold, som jeg synes kan noget helt unikt. Vi gør alt i hvert fald for, at det er os, der står øverst på podiet i december. Vi føler, at vi har mange mennesker bag os. Vi gjorde det fandme, vi fik medalje med hjem til Danmark.